Jeg vil vise, hvordan man i GeoGebra kan tegne en retvinklet trekant, lidt ala den figur, jeg har her. Så i GeoGebra skal vi lige have koordinatsystemet væk, så jeg højreklikker, klikker akserne væk. Og så starter jeg med at afsætte to punkter, så jeg klikker i punktværktøjet her, og så A, og så det, der skal blive mit punkt C her. Så jeg højreklikker lige for at omdøbe. Det skal ikke være punkt B, men punkt C. Det er punkt C, der er den rette vinkel, den vil jeg have der. Sådan. Og så kan jeg lige tegne en linjestykke imellem de to punkter. Ja. Det bliver siden lille B. Sådan. Og det næste, jeg gerne vil gøre, det er, at jeg vil lave en ret vinkel her ved C. Så jeg vil gerne have, at der kommer en linje op her ved C, og så skal punktet B komme her op et eller andet sted. For at lave en ret vinkel, så må jeg gå ind i vinkelmenuen her og vælge vinkel med given størrelse. Så står der her i vejledningen, klik på et punkt på det ene vinkelben, derefter på vinkelspidsen og angiv så vinkelens størrelse. Ja, det her, det skal jo være min vinkelspids. Og det her er faktisk et vinkelben. Og så punktet A, det ligger jo på vinkelbenet, så det kan jeg godt bruge som det ene punkt på et vinkelben. Så der klikker jeg lige i A, så klikker jeg i vinkelspidsen C. Og så skal jeg angive, at min vinkel skal være 90 grader. Og så skal jeg også lige fortælle, om jeg nu skal dreje med eller mod uret. Nu er det sådan, at det er punktet A, der bliver drejet omkring C, 90 grader. Og det må være med uret. Hvis ikke man lige kan gennemskue, om det er med eller mod uret, så kan man jo prøve sig frem. Ok. Sådan. Det kan vi se her. Her har vi punktet A mærke. Det er faktisk punktet A her, der er drejet 90 grader omkring C. Så skal jeg have lavet mig en hjælpelinje, som går igennem punktet C og punktet A mærke. Så jeg går over i menuen linjer, og det skal være en linje gennem to punkter, ikke mellem to punkter. Det skal være en lang linje. Jeg vil ikke begrænses til at være imellem C og A-mærke. Den her hjælpelinje, det er den linje, som punktet B skal kunne bevæge sig på, min vinkelspids B. Så nu afsætter jeg et punkt, dykker lige i punktværktøjet, og så afsætter jeg punktet her et eller andet sted på hjælpelinjen. Her. Og heldigt for mig, så hedder det allerede B. Ellers måtte jeg jo have omdøbt det. Hjælpelinjen har jeg ikke brug for at se på. Jeg må endelig ikke slette den, fordi at B knytter sig jo til den. B bevæger sig på hjælpelinjen. Men jeg kan højreklikke på hjælpelinjen og trykke her vis objekt, så bliver den usynlig. Og det samme med punktet A mærke, det kan også godt være usynligt. Sådan. Ja, men så kan jeg gøre min trekant færdig, fordi nu kan jeg så tegne sider fra C til B og fra B til A. Nu skal jeg have fat i sideværktøjet, eller linjeværktøjet, linjestykke mellem to punkter. Sådan. Der. Der. Og fra A til B. Sådan. Så har jeg tegnet min trekant. Og nu er det en retvinklet trekant. Den er simpelthen konstrueret, så den kun kan være retvinklet. Jeg kan godt flytte mit punkt A. Lidt her. Men punktet B kan jeg ikke flytte frit, andet end at det må ligge på den hjælpelinje, jeg nu har gjort usynlig. Så. Denne. Ja. Så skulle jeg også have sat nogle benævnelser på. Det er sådan set ligesom jeg har vist i videoerne førhen, at man skal have nogle hjælpepunkter her, hvis jeg for eksempel vil skrive, at hypotenusen den skulle være 10 lang, se lige med 10, okay. Og så kan jeg gøre hjælpepunktet usynligt ved at højreklikke. Ja, den der, sådan. Ja. Og på samme måde, så kan jeg sætte benævnelser på de to andre sider.